Hey du. Ja, så er vi tilbage til Nørre Branche. Jeg er kommet hjem fra sommerhuset og er nu tilbage på toilettet, hvor jeg nu igen en forholdsvis sen klokken 2 om natten faktisk. Og jeg sidder herude sammen med kameraet, 500 watts lampen og også en kuglepen, en pilot, fræk fyr. Det fandme været lækkert at være i sommerhus. Det er helt vildt. Det er ligesom om, at man tager i sommerhus, og så bliver alt bare i forhold til inde i byen. Luften bliver en anden. Folk virker meget mere flinke, hver gang man kan forbi nogen som, hej, jo, hallo, siger man til dem. Så kigger de lidt underligt på en. Man går meget lange ture. Man gider at bruge meget lang tid på at lave mad. Og alt er bare fred og idyl. Jeg har personligt sådan et eksperiment, når jeg er i sommerhus. Jeg prøver at se, hvor varm jeg kan få brændeovnen deroppe. Ikke at jeg er nødt til at måle den, men simpelthen hvor meget ild kan jeg lave. Jeg tror sgu, der er 1200 grader i den ovn efterhånden. Den er i hvert fald halvvarm nogle gange. Alt er fantastisk i sommerhus. Det er ligesom om ens sanser bliver skærpet. Luften bliver en anden deroppe, synes man. Man får mere lyst til ligesom at stoppe sporadisk op og bare dufte. Man får mere lyst til at lave mad. Man går fattelig lange ture. Ens kæreste bliver lidt kønnere, lidt dejligere, lidt blødere. Og det er sgu lidt idyllisk at være i sommerhus. Men så bliver det nat. Og så bliver jeg en fucking tøsedreng. Lige på stedet. Lige snart klokken slår 7. Og det bliver mørkt udenfor. Bælragende mørkt. Så bliver jeg samtidig en tøsedreng. Det der sker helt praktisk, det er at vi ligger os op i sengen. Og jeg kan ikke sove. For der er så stille. Og man kan høre hver en lille lyd. Og så kører fantasien på fulde gardiner. Og det er sgu ikke så fedt egentlig. Det ved jeg ikke. Det er meget fedt. Jeg ligger der i sengen. Og hvad skal jeg gøre? Tænker jeg. Jeg skal rokke og pisse. Men jeg tør ikke gå ned og pisse. Toilettet ligger nedenunder. Jeg bliver bare liggende. Som en fucking tøsedreng. Det er skødt. Og Katrine, min kæreste, hun ligger skat, skal du ikke sove? Jeg ligger bare og læser videre. Men lige så snart jeg slukker lys og lægger mig ned på puden, så synes jeg, der bliver for lyt. Går der nogen farlige mænd rundt om huset og vil lave hjemmerøverier? Er der nogle skovmonstre, der vil ind til os? Men der er simpelthen så motherfucker stille. Og man bor inde i byen, og man er vant til at køre busser og biler. Der er nogle flaskekast. Så meget af på Nørrebro. Og i det hele taget bare et andet liv, end der er deroppe. Så skærpes ens sanser, og man bliver tøsedreng. En mørkeret tøsedreng. Okay. Men ja, det var en blokhilsen her en helt almindelig efterårsferie torsdag. Efter sommerhus og en masse andet. Vi ses igen i morgen, hvor der forhåbentlig er lidt flere røverhistorier.